Det er godt, at Arne har den her gavn ind. Nej, sat nit. Sæt den i Stop. Kan ikke lige tage fat i en mor. Har I brækket den hals under, eller hvad? Hvad skal man sige, Holstein? Nej, det er en krig, det her. Ej, sat nit. Det er 1 million i YouTube, det er. Din dum mand. Det er film. Lukas! Hvad fanden, er den stadig levende? Er den stadig levende? Kom, Lukas. Den snyder det. Ej, sat nit. Lukas. Det var vist sidste gang, jeg gør det, så der. Hey! Det bliver en god billede, da. Tre sat nit. Så skal jeg.